Velkommen til Rockwool. Det her er et projekt i vores egen baghave. Det er et nyt laboratorium til Rockwool International, og selvfølgelig skal det isoleres med Rockwool. Tag- og loftisolering er en af de mest effektive måder at forbedre varme, lyd og brandisolering. Til isolering af taget på laboratoriet har jeg valgt at bruge toprocksystemet nederst, og ovenpå har vi hardkeel, som danner fald ned mod kasserenden. Fordelen med toprocksystemet er, at det er en tolagsløsning. Det vil sige, at vi kan altid producere lamellen i forskellige størrelser, men uanset hvor høj den skal være, er det altid toprock lamel nederst og en trykfordelende toprock topplade øverst. Selvom du har en U-værdi, en skrab U-værdi, du skal opfylde, så kan vi producere lamellen i en meget, meget højere tykkelse, og så er det stadigvæk en tolagsløsning. Det du ser her ligner en almindelig palle, men det er alt sammen byggemateriale. Hver palle indeholder materialer til et bestemt antal kvadratmeter, specielt designet til dit byggeri. Til sidst er der bare at sige god arbejdslyst, og husk, hvis du har spørgsmål til isolering af dit tag, så ringer du bare.